Hallo YouTube, og i dag der vil vi lave en MV2 video. Vi spiller i moden Smartbox, og der er nogle gode bots, der kan finde ud af at spille. Og jeg spiller med min ven Mark. Mark, vil du præsentere dig selv? Hej, jeg hedder Mark, og vi vil gerne lave den her video. Ja. På første dag. Ja, så lad os bare få den startet, og vi kan ikke tage det fra, at vi er på enemy team, så vi lader bare være med at dræbe hinanden. Dræber bots i stedet for. Og som I kan se, er de skidesvære bots. Okay, ja, så rimelig lette, men altså, nogle gange de bruger også hack lige pludselig. Ja. Og så skriver de, og så dør man, fordi man lige har fået en predator. Så kaster de den semtek. Okay, predator Messilus Gagwan. Nå, Mark, hvordan går det vel hos dig? Ja, det går. Ja, og som I kan se, så bruger jeg HFMJ. Hvad bruger du, Mark? Hvad? Hvad bruger du for en våben, Mark? Jeg bruger RPD. Hvad er det, den hedder? Pis. Well, it's the really quick for one guy. Done. Bayol. Jeg dræbte du lige en med ATH4. Ja. Lol. Så vi skal bare læne jer tilbage og kigge med. Vi er normalt en Minecraft server, eller ikke en server, men en Minecraft kanal. Vi har lavet lidt med Minecraft. Min sidste Minecraft var ikke en stor succes, eller jeg lavede den samme dag. Jeg har lavet den i dag. Men den her video kommer op, er jo samme dag. Men i hvert fald, I skal bare sige, hvis I gerne vil have noget mere med mig og Mark i noget Call of Duty her, så er vi klar. Vi har også mange over 3, hvis I altid vil det. Det skal bare sige til. Ja, og I kan også add os. Ja, men ja, så skal I bare skrive til min kanal, og så jeg tror jeg får Mark, hvor er dine bots, ved du det? Jeg tror de står derovre, hvor jeg plejer at spawn der med alt det der mad ting. Ja, de der kyllinger. Nå, jeg døde. Så nu får jeg AC 130. Is you 130? Nej, lad være med at dræbe mig. Det er altså dine venner, der står inde med madbogen. Der kommer jeg også hen med. Nå, det er vores intro. Nej! Motherfucker. Nå ja, det må man ikke sige. Lol. Hallo Mark. Ja. Ja, hvad er det nu det hedder? Jeg gik lige derhen til der, hvor din boss stod. Så får jeg en, ikke? Så kan jeg ikke... Du fik mig lige. Så kan jeg ikke se nogen, så derfor så går jeg lige lidt mere frem. Så er der en, der dræber mig, og så går der 2 op af en væg. Det er sådan rimelig gående. Hvad fanden er det? Det er også en ting. Havde du gået hele vejen på din egen hånd? Er du gal? De her bots, de er virkelig frække med din egen. Og de bruger så lidt wallhack lige nu, kan man sige. Ja, de bruger også en bot. Men det er sådan lidt frækt, når man tror, nej, pis. Det må du sgu sige. Ja, det er sådan lidt frækt, når det er, at man lige hopper frem, og så tror man bare, de vil cirkle rundt. Så begynder de at bevæge sig af sig selv. Sådan bare lige ud. Undskyld. Det var mig. Nej, det er godt. Heldigvis ramte det. Okay, evade! Okay, nu bliver jeg spredet ned. No doubt about it. Hvad fanden er det? Er det en af dine bots? Nej, ellers så vil han være død. Totalus, mand. Okay, vi gør det, vi kan op fra luften. Nå ja, jeg kan en speciel spot. Nej, så får han. Jeg er godt nok blind lige nu. Nu er jeg også ved at blive lidt træt. Hvad med dig, Mark? Ja, det er fandme. Altså, ja, jeg plejer alligevel at være vågen til en, hvad den hedder,
Men hvor lang tid er det så vågen i dag? Jeg tror alligevel, jeg bliver op til en 2-3 timer, hvis ikke jeg går i seng. Det er ikke mig. 1-2 timer. Jeg tror, jeg skyder ham her igennem her. Lol. Prøv lige at lægge. Nå. Så står han selvfølgelig igennem 2 vægge. Når man står og skyder igennem væggen, så teleporterer han sig. Det er ligesom da du kom ind i Left 4 Dead, ikke? Jeg troede i starten du var en hacker, fordi efter du var kommet ind, ikke? Så var de bots vi spillede med, de var begyndt at teleportere sig. Både Rochelle og Coach, de døde så på grund af dig, ikke? Men så da Nick han prøvede at heale dig, ikke? Så kom jeg lige pludselig ned, så teleporterer han sig bare over til mig. Sådan lige random. Jeg hader når de teleporterer sig. Ja, men det var så også fint nok, men nej, det er mig. Mindre du ikke er en bot. Ja. En bot! Jeg vidste godt, jeg ikke ville dræbe dig på det der. Kan du ikke finde din bot? Ved du hvor din bot er henne egentlig? Nip. Jeg finder mine og dine nu. Hvis I undrer over, at vi spiller med bots, det er fordi, at vi har sådan en mod til det. Pis, er det dig? Nej, det er sgu en bot 5 der. Ja, jeg modder. Det er ikke sådan helt en hack. Det vil mange folk sige, men det er det faktisk ikke. Den skal være helt rigtig. Kan jeg bruge min chopper her, eller skal jeg løbe? I make the one. Jeg løber helvedes til. Sådan der, så bruger jeg min chopper nu. Nu må vi håbe, jeg får en nuke på det her, mand. Som jeg plejede. Og der fik jeg så alle på hans team næsten. Nice. Okay. Det lød totalt forkert. Okay, hvad gør jeg? Det hele team, det står bag muren. Over der, teleporterer der helikopter. Jo. Chopper kan ikke teleportere sig. Det ville være nice, hvis de kunne. Lige teleportere derovre. Okay. Skud. Nej, de har fået deres startskoen tilbage, dine bots. Så bliver det jo sværere for mig at få dem alle. Pis. Inde i huset. Okay. Synes du, vi skal lave en hjemmeside, eller hvad? Hvad? Jeg har sgu da en hjemmeside op at køre. Ja, men... Det er mig og Kaspers hjemmeside for Minecraft. Vi kan også bare lave en page med os 2 derinde, ikke Mark? Ja. Så kan du altid være vores... Vi kan kalde dig en videohjælper. Eller hvad man kalder det. Ja, nu er runden så snart ved at være slut. Vi laver måske en anden video på et eller andet tidspunkt. Ja. I må sige, om I vil have medlem med 3, hvis I har lyst på. Jeg håber, jeg får den nye i dag. Eller ikke i dag, jeg har fået den flere gange i dag. Jeg håber, jeg får den i den her video. Ja, jeg fik den sgu! Jeg håber lige for, at jeg fik den. My shit. Og nu slutter vi så videoen med en nuke. Det er altid godt. Det var så videoen i dag. Ja, jeg var bare prøvet i nuke. Men ha' det godt, og vi ses indtil da. Ikke også, Mark? Ja, hej.